Det ser rigtig godt ud, Tommy. Du er blevet meget mere udadvendt. Ja. Jeg synes, du skal tage det job, Tommy. Det vil være godt for dig at komme ud og møde nogle mennesker. Jeg kan sgu da ikke være håndværker, mand. Hvorfor skal vi hele tiden tale om Tommy? Det er en ordentlig skruetrækker, du har der, hva'? Det er præcis sådan nogen som dig, vi godt kunne bruge i firmaet. Sådan en chance her. Den blåder sgu ikke. Det handler sgu ikke kun om dig, vel? Gør det ikke? Hvis du får sådan en job, så kommer det til at stå i kø alle damerne, ikke? Hvis du måske bliver chef, så får du brug for et par dygtige mellemledere som os, ikke? Hvor meget vil du selv mene, du er værd på månedsbasis? Det er svært. Ens adgang til sex stiger proportionalt med indkomsten. 25 om måneden. 25.000? 20.000. Nu kommer Solkongen. En komedie om trofaste venner. En strålende karriere. Kan du godt køre bil? Ja, hvorfor skulle jeg ikke kunne det? Okay, jeg vil bare lige tjekke. Hey. Og den store kærlighed. Er det en, du godt kan lide? Kom ind. Kom ind. Med Nikolaj Likos. Kom nu. Er der ikke meget klor i det her vand? Og Birte Neumann. Hun er altså alt for gammel til dig. Jeg har ikke været sammen på den måde. Jeg har ikke haft sex siden muren den faldt. Peter Gansler. Jeg forstår godt, du bare vil have det sjovt. Men Tommy er bare ikke den rigtige. Skyd et rigtig farligt dyr til mig, ved du ikke? Det kan du ud med en vandpåsus. Jeg kan ikke lige gøre det nu. Det er kun valg, eller hvad det hedder. Niels Olsen, Lotte Andersen og Thomas Bo Larsen. I må kraftedeme lovgrive mig, ikke? Jo, selvfølgelig. Det er jo det, hele tillidsøvelsen går ud på. Jeg er impotent. Hvad? Tommy? En film af Thomas Villum Jensen. Det er ret ondt at sige sådan noget og gøre grin med sådan noget. Faktisk ret stort problem for mange, især mænd. Der er ikke noget, der hedder impotens. Der er kun noget, der hedder grimme kællinger. Solkongen kommer snart.